Hej og velkommen til denne uges Aktie i Vælten, hvor vi ser lidt nærmere på en aktie eller en sektor, hvor der er sket noget større sådan i ugens løb. Og det er der på NKT, som kom med årsregnskab tidligere på ugen. Mit navn det er Rasmus Køjborg, og med som specialist i dag min gode kollega her i hos Andersen Capital, det er Michael Friis. Så stor velkommen til dig første omgang, Michael. Tak. Og inden vi dykker sådan ned i NKT-casen, jamen så har vi lige vores sædvanlige disclaimer om, at det er ikke investeringsrådgivning, det vi laver her. Det er heller ikke anbefaling til at købe eller sælge nogle af de nævnte aktier. Jeg kan oplyse, at Michael Friis har aktier i NKT. Ikke nok til at være gået i pension endnu, kan jeg så også aflæse af det her i hvert fald. Men ja, og jeg selv har fejlagtigt, kan man jo sige, i hvert fald i forhold til, som vi ser om lidt med kurshistorikken, ingen aktier i NKT. Og der er heller ikke nogen af os, der ejer i Nexan eller Prismian. Så det er kun NKT, hvor vi lige skal være ops på, hvad Michael får sagt der. Men hvis vi sådan lige tager den næste slide her i forhold til, til kurshistorikken, så kan vi jo se, at den har gjort det voldsomt godt, NKT-aktien her de seneste år, men i mange år lå den jo også i sådan et bånd imellem, ja, op omkring kurs 200 kunne den komme op og ramme, og så har den sådan været nede og ramme forskellige niveauer, kan man sige. Hvis vi kigger helt tilbage, altså sådan tilbage i starten af 0'erne og egentlig 2001, så var det jo dotcom-boblen dengang. Jeg kan selv huske, at jeg lige var startet som aktieanalytiker og også skælet lidt til NKT, og de fik jo solgt det her Giga, som mange måske kan huske for omkring, jeg mener det var 10 milliarder, som de fik for det, og det var faktisk dobbelt op i forhold til deres egen markedsværdi på det tidspunkt. Så det er klart, det satte noget spekulation i den, og lige pludselig så var der jo også andre områder af NKT, man kunne se var ekstremt mange penge værd. Og så har han så taget nogle af de her ture op og ned op omkring finanskrisen, var vi også op over de her 200, og så tilbage igen i kurs 40 et par år efter, og så gjorde den det igen herhen i omkring 17-18 stykker. Men efter det, så har det jo virkelig været en rigtig god historie. Jeg tror, jeg kiggede lige på, hvis vi kigger 5 år tilbage, så er total afkastet på den med omkring 425%. Det er faktisk kun Novo, der har gjort det bedre i den periode her. Men Michael, hvad er det, der er sket i aktien her det seneste år? Jamen altså, jeg har lige prøvet at tage den med, altså du ved, og jeg skal ikke tage æren for det, det var Goldman, der for cirka for 5 år siden sendte en større analyse ud, der ligesom sagde, hey, 85% af deres forretning er faktisk eksponeret mod den grønne omstilling i Europa. Det var lige da den første grønne pakke kom i EU-parlamentet, så der er faktisk ikke nogen andre danske aktier, der er mere eksponeret, det er selvfølgelig Vestas, det kan diskuteres og så videre, ikke? Og det introducerede jeg så til danskerne, nej, spøgelsen, jeg tog den faktisk med i et aktie Grand Prix. Og vi skal også lige sige, at nu sidder vi her og snakker om den her optur 425%. På derværende tidspunkt, cirka går det bare lige en lille bitte smule tilbage, før vi lavede den introduktion her. Så levede de på bankernes noget, havde pansat deres skib og deres Photonics ejerskab, ikke? Fordi at de var blevet for forgældet i forhold til den udspaltning, der var sket i forhold til Nilfisk, og de fik nogle dårlige år. Så det er jo altid rart at starte sådan. Sådan har Novo jo aldrig lige startet med at være, du ved, under bankernes noget, og så ser vi ind i en periode. Men det er jo den her grønne omstilling. Det er jo den her bølge, hvor det stille og roligt gik op for folk, og hvor ordrene jo også begyndte at strømme ind, at ja, vi skal have stillet vindmøller om, men hvis vi skal have stillet vindmøller op, så skal der faktisk trækkes et kabel, og der skal faktisk måske trække flere kabler, end der skal vindmøller op, hvis vi skal have bundet hele Europa eller hele Europa sammen i vores energiinfrastruktur. Og det er også noget af det, jeg vil komme ind på i bull og bear-casen, at den spiller på lidt flere tangenter, men er egentlig en grøn aktie, og måske en mere stabil grøn aktie, og det er jo noget, vi ikke har set hos ret mange andre, og derfor tror jeg, at den er blevet voldsomt elsket af mange investorer, at den har vist meget, meget større stabilitet, meget, meget større visibilitet end nogle af de andre grønne aktier, meget bedre indtjeningsevne og en visibilitet på den, ikke? Så hvis man skulle spille det grønne, jamen så var NKT, og med god grund, absolut sted måske at have lagt i de sidste 4-5 år, så jeg tror sådan set, det er det, der ligesom er forklaringen skal findes. Nu skal vi ikke så meget ind på det i dag også, men der kunne jo også være, der var en svensker effekt, kom jeg til at tænke på. Nu nævnte du selv Vestas, som havde god fordel af at få Anders Runevad og Marika Fredriksson ind der tilbage, var det 13 eller sådan noget, de kom ind og gjorde det formidabelt, kan man sige.
Og i NKT har vi jo faktisk en svensk CEO nu, som kom til NKT 17, ham der hedder Claes Westerlind. Så det kan godt være, at der er lidt, lidt svensker effekt, men lad os ikke dvæle for meget. Ja, jeg nægter det der, du ved, jeg hader dem som fodboldspillere og så videre. Ja. Nej, du ved, det er markedet, du ved, markedet er blevet bedre både for Vester, så det er nej, spøg til side. Jamen, det kan godt være, at vi skal til at kigge efter den næste svensker, der bliver ansat industrivirksomhed. Men som vi indledte med at sige, Michael, i hvert fald, så var de jo aktuelle med regnskab i den her uge, og, ja. Og det har du også kigget lidt nærmere på. Jamen altså, du ved, nu steg den 6-7%, ikke, var rigtig stærk på dagen, er faldet lidt tilbage siden Danske Bank har været ude og nedjustere den til hold. Men altså, hvad var der at komme efter? Det har jo gået rigtig godt for den. Jamen, der var altså noget at komme efter. Hvis vi tager på guidance, så var det, altså du ved, det generelle overskrift, det var jo, at efter et stærkt år med en massiv vækst, så ser vi det faktisk ind i endnu et år med ret stor massiv vækst. Det er jo selvfølgelig, at man får, at ordrebogen og så videre, så stærker man får udvidet sin kapacitet. Men altså, selv markedet her, i hvert fald i den høje ende, blev taget med bukserne ned om, hvor meget de forventer at tjene næste år. Det skal de selvfølgelig lige op og levere, men som vi kommer lidt ind på i Bull & Bear-casen, så er der noget, der tyder på, at de har været ret pessimistiske i nogle områder, når de skulle ned i den nedre ende af guidance. Så deres cashflow. Og du ved, nu tager vi, det kan godt være, at vi tager lidt for meget i skole, men du ved, vi kan godt snakke indtjening og P&L, og det gør vi jo rigtig meget, men cashflow er det, du sidste ende skal leve af som aktionær. Nogle, der er rigtig stærke til at omdanne indtjening til cashflow, er rigtig mange penge værd. Og det er NKT altså bare. Og det er ikke et eller andet mirakel, der er sket. Det er jo fordi, at når man får så store ordre, som de gør, så er der massive forudbetalinger på de her ordre. Ikke? Altså kunderne prøver at sikre sig kapacitet og er villige til at lægge rigtig mange penge op for dem. Det er jo også noget, vi ser hos Vestas, at de jo mange år har en meget stor pengekasse. Men man er sindssygt god til at skabe cashflow. Altså, du ved, når vores selskaber de er rigtig tilfredse, når de tager deres EBITDA-resultat og kan nærme sig det. Altså, så snakker vi i Novo-klassen, ikke? Når de kan nærme sig cashflow. Men det er faktisk dobbelt op på det operationelle side på, hos NKT, så fordi der er så store forudbetalinger. Så det her, det er jo noget, som man som investor skal lære også at kigge på cashflow og ikke kun indtjening. Og det er jo det er enormt stærkt i NKT's tilfælde. Så var toplinjen lidt bedre, indtjening bedre end solutions, sådan kiggende tilbage. Ordreindgang var jo massiv og lidt bedre end ventet. Ordrebog på 10,8 milliarder euro. Det er cirka 4 års total omsætning. 45% markedsandel af det, de estimerer, der var kabelordrene derude, altså de store kabelordre. Ikke? Det er jo rigtig, rigtig stærkt. Der er jo tre store spillere, så det var jo et relativt stærkt tegn. Det har vi jo fået løbende, det her, men trods alt, det er jo med til at understrege tingene. Ikke? Så er der lidt meldinger om, at de kan tage mere ind. Altså kapaciteten er ikke helt dækket frem til 2027. Altså vi kommer ind på det her, det er jo bare en enorm visibilitetshistorie, fordi det er et spørgsmål om, hvor den er der. Nu skal det produceres. Men der var kunne faktisk tages mere ind, ikke? Så der kunne måske godt være noget mere vækst, som ligesom er lagt ind i forhold til markederne der. Og cirka 15 milliarder i ordre, 15 milliarder i euro i ordre, faste ordre, og 15 milliarder i ubetinget ordre, og man regner med, at markedet i år bliver 10 milliarder. Altså, du ved, så det behøver slet ikke at være så et ekstremt år. Nej, det bliver ikke lige så stort som tidligere år. Altså det totale marked for de her ordre her. Og så er der meldinger om selvfølgelig kapacitetsudvidelser, som jo er det, der er rigtig, rigtig væsentligt for den her case, fordi nu er ordrene kommet, nu skal de også have kapaciteten, og fabrikkerne, som de er i gang med at udvide og udbygge i både Karlskrona og i Tyskland, skal jo komme, ellers så står man jo altså med nogle problemer. Ikke? Så overordnet set var det jo et regnskab, som sat godt tryk og virkelig understregede historien, ikke? Og næste års indtjening, at den kunne komme så markant op og over markedsforventninger, og nok det, vi så reaktionen på. For det har jo været en aktie, der, som du selv har sagt, der har performet godt, som ikke nødvendigvis er super billig. Så der skal jo meget ekstra til at trykke den op på regnskabet. Men lad os prøve at kigge lidt på også sådan det, vi kalder bull & bear-casen, altså de muligheder og de risici, du sådan ser i aktien nu her. Jamen altså, det er jo den her ekstreme visibilitet, ikke? Altså ordrebogen her, nu har jeg igen taget den med, nu har jeg så lige sammenlignet det med det, der ligger i solutions i omsætning, ikke? Altså du ved, det er jo en enorm visibilitet herudover. Den er også relativt stærk hos de andre, du kan sige, grønne store operatører som Vestas, der er. De har da også en stor ordrebog, men de har ikke tilnærmelsesvis den her visibilitet, kan du ligesom sige, på den lange bane. Der skal stadigvæk tages noget mere ind for at levere på målsætningerne. Ikke? Det er ikke en super nødvendighed for dem her. Så der er jo en enorm visibilitet i dem her. Så er der jo en høj kapacitetsudnyttelse, hvis jeg ligesom ser på bullcasen her.
i branchen. Det er altså godt for priser og marginer. Altså det er, du ved, man skal ikke ud og priskrige om den sidste lille ordre. Man kan udvælge sig sin ordre. Man kan tage de ordre, som har den bedste margin, den der passer bedst på ens teknologi. Man kan tage det på de tidspunkter, som det passer ind i ens produktionsflow. Det er så ufatteligt vigtigt for marginer i produktionsvirksomheder, ikke? Det er ikke altid det er sådan i andre steder, ikke? Så det er jo også et bull case her i. Så er det altså en røg, og de guider jo for 20% long term. Sammenlignet med Novo, lav, sammenlignet med andre industriselskaber rigtig godt. Og røg, det er return on invested capital. Og det er jo med til at understrege den her enormt stærke cash-genereringsevne, de har. Men jo også, at man er et godt sted. Man er en god industri, ikke? Altså, du ved, jo mere prispresset, jo mere generisk man er, jo mere det er, jo lavere bliver ens røg, og det er altså en rigtig høj røg for et industriselskab, hvis de kommer til at levere på deres langsigtede ambitioner, og jo med til at understrege, at ja, der skal investeres i ny kapacitet, cirka 1 milliard euro i fabrikker her over den kommende tid, men altså selv med det, kan de jo få en markant godt afkast på sin investerede kapacitet. Og på en eller anden måde fortæller det mig, at selvfølgelig er der kapacitetsudfordringer i branchen, det hjælper den, men der må også være et innovationselement. Altså der er nogle styrker og nogle svagheder, noget som kineserne ikke kan på nogle af de her højspændingskabler, hvor det er rigtig, rigtig væsentligt. Jeg mener, er det AC-delen, som AC-DC, hvis der er nogen, der er til musik, så er det AC-delen, de er rigtig stærke på NKT i deres teknologi. Så der må være et eller andet innovationselement, ellers er det simpelthen ikke muligt at nå de her røgniveauer i en industri. Så har du jo det her med, at det er en grønne omstilling. Derfor har jeg jo sammenlignet den der med Vestas og Ørsted og den grønne energi ATF, ikke? Og det er jo en 10-15-årig megatrend. Vi kan diskutere det, og vi kan være fornægter eller ej, men hvis vi kigger på investeringsbudgetterne og det, som der bliver lagt, og især i Europa, de der massive investeringer, der skal være i infrastruktur forbundet, den her grønne omstilling sammen i Europa, sådan at der, hvor vi producerer det, er ikke nødvendigvis der, hvor vi forbruger det, ikke? Jamen det er jo en 10-15-årig megatrend, sandsynligvis, måske en af de stærkeste, og den ligger den lige midt i, ikke? Så det kan godt være, at vi skal diskutere kortsigtede multipler og sådan nogle ting, ikke? Men der er måske ikke ret mange, der har, altså, man er rigtig stærkt eksponeret med den her, og det er man, selvom det er kabler, altså det er i samme omfang som vindmøller, og jeg vil til del sige mere, fordi at udover, at vi skal stille den her energi op, så skal vi rent faktisk også have bundet Europa sammen. Det kan vi selvfølgelig altid diskutere, men det er i hvert fald en stærk trend, ikke? Og så har du også Sky. Michael, noget af det, som jeg husker i hvert fald for år tilbage, noget af det, der var lidt problemet i den her branche, det var, at det var sådan ret crowded i Europa med de her aktører. Der var rigtig nogen, der sådan rigtig var store nok til at lave en rigtig fornuftig marked. Men det virker som om det her med, at hele markedet har løftet sig med den her grønne omstilling, har gjort, at der egentlig er mulighed for at lave en god fornuftig case for de fleste. Det er det, og det er derfor, jeg siger, at det er godt, at vi skal kigge efter den næste svensker. Vi har Pandora, vi har Vestas, hvor det er en turnaround. Men man har også haft markedet med sig, ikke? Det var jo nogle massive investeringer, der blev besluttet der tilbage i 2017, og de er jo delvis begyndt at blive udrullet, ikke? Der er jo nogle kæmpemæssige regulativer, hvor vi tænker på vind og grøn hydrogen og alt det der. Så er der nogle strukturer, nogle incitamenter, der faktisk giver ret god incitament til de her verdens eller til de her store energiforsyningsselskaber til at bygge infrastruktur op i Europa, ikke? Og det er jo så det, de er i gang med, ikke? Så jeg tror, du har ret. Nogle gange sidder vi her og vil gerne løfte nogen op i en kongestol, men det er bare, nej, man kunne ikke tjene penge, der snakker vi om, hvem af de her skal være den, der køber de tre andre, ikke? Altså sådan, at der heldig kunne være, du ved, noget fusion, og så ændrer verden sig, ikke? Altså, du ved. Og så er spørgsmålet, ændrer verden sig så tilbage igen for de overbyggede kapacitet, inden det tyder på det, det er ikke massivt, NKT udvider, det er ikke massivt, de andre udvider, og hvis jeg ligesom kigger ind i de planer, der ligger for Europa og højspændings og binde infrastrukturen sammen over den kommende tid, så er der ikke noget, der tyder på, at vi skal tilbage til de dårlige gamle dage. Men du har fuldstændig ret. Det var det, der var problemet. At der var simpelthen en overkapacitet. Og kan der komme en lille periode med det igen? Det kan jo ikke udelukkes, altså, du ved, når noget kapacitet kommer til. Men med den visibilitet, de har der, så er det altså ikke lige rundt om hjørnet, tror jeg. Nej, hvad siger du ellers, sådan Michael og andre risici sådan i øjeblikket? Altså en aktie, der har kørt så godt, kan også godt blive for dyr lige pludselig måske? Ja, og det er vel det, som Danske Bank, de vil nedjustere den på, ikke? Altså hvis vi lige kigger på P'en, så er de jo markant dyrere end deres konkurrenter.
Og PE skal vi lige passe lidt mere på at bruge. Jeg vil hellere bruge EV EBITDA, fordi at hvad nu det hedder, NKT har en rigtig, rigtig stærk balance. De har en meget, meget stor pengekasse i forhold til deres konkurrenter. Så du ved, PE'en tager jo ikke hensyn til det. Det gør det, der hedder equity value over EBITDA. Og EBITDA er måske også et bedre eksempel, fordi hvad er der, kommer der til en ny kapacitet, og hvad er der kortsigtede afskrivninger osv., ligesom for at få rullet det ud. Det snakker mere om det operationelle. Så den er jo en lille smule dyrere end sine konkurrenter. Ikke? Ser også ud til at have en lille smule mere vækst liggende og en større visibilitet og tage markedsandel. Men billig, nej, det er den ikke. Sådan en PE 26 og en EV EBITDA 9, det er relativt dyrt for industri, men det er jo altså også en industri, som har en meget, meget stor megatrend, kan man ligesom sige, liggende bag sig, ikke? Og gør det godt og har en visibilitet, som jo er svær at se for, fordi her har en cash flow evne, som jeg ikke har set fra nogen altså industriselskaber osv. Så vi kan godt argumentere for det, men altså på valuation siden, den er ikke dyr. Det havde ikke billigt. Altså, et godt eksempel, nu tog vi lige den her med, man ligesom sige, sådan PE 26 falder til 21 der. Altså, Vestas handlede PE 43 og så 20 i 25, ikke? Altså, det var det med, at vi siger, at der er allerede, og det er jo altså med marginfremgang gange massivt, som skal lykkes. Det ser det ud til, det gør, hvis vi ligesom kan tage indeværende års guidance for. Så set i det perspektiv, så er den jo ikke voldsomt dyr, men det er vel også sådan, at du ved, at nogle analytikere siger, at men det største problem, som jeg ser i casen, det er, vi sidder her og leder efter det der. Det vi gerne vil have, det er nogen, der indtjeningsoverrasker os. Ikke? Marginerne kommer endnu højere op, end vi havde forventet, sådan at vi kan få løftet vores valuation. Det er svært at se, ikke? Visibiliteten er enormt stærk. Prismiljøet kan næppe blive meget bedre. Og så er det et spørgsmål om at få kapaciteten bygget til. Ikke? Altså det kan vi nogenlunde, det kan vi sgu godt modellere det her. Ikke? Ja, de overrasker os en lille smule i år, men hvor meget mere er der overraskelser, ikke? Og det er jo fint, det er jo dejligt, at der ikke overrasker sig, det er for en bestemt type aktionær, men nogen gider det måske, ikke? Og så er der jo en stor ordrebog. Det er jo en eksekveringsrisiko, ikke? Altså, du ved, de skal have kapacitet udbygget, og så skal de begynde at levere de her ordre. Det er sindssygt dyrt, hvis man, du ved, bliver forsinket med tingene, ikke? Jeg kan huske det år, hvor der var problemer med vandet nede i Køln, ikke? Altså, du ved, man sejler jo ud nede fra Køln af i sådan nogle store pramme, ikke? Altså, du ved, så begynder der altså at vælte ind med nogle ret store bøder, ikke? Så, hey, vi har den, vi kender den. Det ser ud som om, de gør det rigtig godt, men der er en eksekveringsrisiko, og det er jo selvfølgelig også det, der er den store risiko. Så samlet set, absolut ikke en dyr grøn aktie. En lidt dyr industriaktie. Og det er vel måske derfor, at nogen, de vælger at gå lidt på hold, og det er vel også det, som vi så der, at på anbefalingssiden, der har vi faktisk haft en lille dyk nedad, mange køb og mange neutrale, og Danske Bank, tror jeg, det var, der lige gik på neutral, ikke? De løftede deres kursmål, men altså, det er jo ikke sådan, vi sidder og kigger ind i kursmål, hvor de siger, at der er en kæmpemæssig opside, og det er vel NKT's problem, ikke? Det er den her grønne investeringer, hvor du måske har den højeste visibilitet, den største stabilitet, men hvor du så måske heller ikke kan lade dig overraske, så det er jo lidt efter, hvad ønsker man egentlig som investor? Meget fint, Michael. Lad os runde af for i dag med det. Tusind tak for at give os en gennemgang her på NKT.